Er I klar til jer? Det er vi. Det bliver hyggeligt, og det bliver sjovt. Og hvordan er det sådan for dig at nu at være med så meget på den røde løber? Og sådan, det er vel lidt en ny verden? Det er en helt ny verden. Det er kun anden gang, så... Hvordan synes du, det er? Det er meget hyggeligt. Det er meget sjovt at få lov til at prøve, eller er det lidt overvældende også? Det kan godt være lidt skræmmende lige, indtil man lige kommer i gang. I er meget søde at snakke med, så går det lidt bedre. Hvordan synes du, han klarer det? Ja, det går så fint, så fint. Og jeg har jo læst en hel masse på din blog omkring flytning, og ja, jeg er nødt til at høre, er du på vej til Jylland, eller hvad er status lige nu? Jamen, altså, det nærmer sig måske, ja. Så tæt på, det har været på noget tidspunkt. Ja, det er. Men beslutningen er ikke helt taget, eller? Ja, det er den måske lidt. Må vi se. Og er du klar til at skulle rykke teltpælen op? Det ved jeg ikke, om jeg er klar til, men det bliver man vel. Jeg ved det ikke. Jeg er jo helt vildt glad. Jeg er jo så glad for at bo herovre. Det er jo, uanset hvor jeg kommer til at bo hen fremover, så vil det jo stadigvæk være... Så vil jeg bare komme til at pendle ret meget. Jeg er jo rigtig glad for at være herovre, og det er jo ikke fordi, at jeg har tænkt mig, at jeg skulle flytte til Jylland og så ikke komme herover. Det vil være herovre min omgangskreds, mine venner og mit arbejde er. Så. Og hvis nu I så bestemmer jer helt for at flytte, hvad leder I så efter, og hvorhenne? Og... Dejligt, hyggeligt hus. Ikke så mange krav, eller hvad? Hvad? Er der ikke så mange krav mere end det, eller hvad? Åh, det kan man nok godt sige, der er. Der er nok rimelig mange. Jo, det skal være noget hyggeligt, charmerende, gammelt noget. Jeg er ikke til store vinduer, nybyggeri og sådan noget. Det skal være med stuk, høje paneler og dejlig have og sådan noget. Lidt plads. Lidt plads, ja. Og I er enige? Er det nemt nok også at komme til enighed? Jeg er enig. Hvad siger du? Jamen, vi er meget enige. Ej, det bliver spændende i hvert fald, hvad der skal ske med det hele. Og hvad med Holnolia? Hun er startet i skole, går det godt med det? Hun er startet i skole, og det er så dejligt. Hun er meget, meget glad for det. Det er så sødt. Og det er en helt ny verden for hende, vel, at skulle i gang? Ja, det er det. Altså, der bliver virkelig gået op i det, lige før hun stadigvæk... Hun sov, hvis hun kunne, så sov hun med skoletasken på. Så glad for det er hun altså virkelig. Og hvad så i forhold til med en flytning? Altså, hvis hun skal... flytte skole og sådan noget, er det ligesom... Jeg har læst det, i hvert fald, det er noget, jeg har snakket om, og sådan, at hun er med på den. Ja, ja, så skal hun flytte skole. Det bliver spændende, hvornår I skal tage den endelige beslutning så med det. Er det så tid til at tænke på andet, eller har du nogle andre projekter i gang? Ja, jeg udkommer med en bagebog her i næste måned. Den 12. udkommer Piece of Cake. Og så er der en masse andre ting på vej, så det går rigtig, rigtig fint. Men lige nu er det først bogen. Tak skal I have. Ha' en god aften.